Jeg fandt ud af, at jeg ville skrive, da jeg blev opfordret til at tage på sådan et skrivekursus i sommerferien på Testrup Højskole. Og deraf begyndte jeg faktisk at skrive meget regelmæssigt. Jeg tror, at jeg havde bildt mig ind, at jeg altid har skrevet, men jeg har faktisk først begyndt i starten af 20'erne, fordi jeg netop kom på det her kursus og blev inspireret til at gå videre med det. Det, der fascinerer mig ved at skrive, er, at jeg kan gå og være sådan helt uinspireret, når jeg bare ikke sidder foran computeren, altså bare går rundt i verden og har min hverdag. Men når jeg så sætter mig ned foran computeren og sætter mig til tastaturet, så opstår der ligesom et eller andet, hvor der kommer noget tekst sådan på nærmest mystisk vis frem, tænker jeg, fordi det er så ubevidst. Så det, der er fascinerende, det er, at inspirationen ligesom indfinder sig, så snart jeg får hænderne ned på tastaturet. Og det synes jeg bare er netop fascinerende og også mærkeligt hver gang, fordi jeg kan netop gå rundt og være sådan helt uinspireret og slet ikke tænke i sådan nogle kreative skrivebaner overhovedet til daglig, men når jeg så sætter mig der, så sker der et eller andet. Mit arbejdsforløb, når jeg skriver en bog, er sådan meget enkelt, at jeg står op om morgenen og laver en kop kaffe, og så sidder jeg foran min computer, og så ligesom slipper, eller starter der, hvor jeg slap dagen før. Og så prøver jeg ligesom at få skrevet så meget som muligt, eller få kigget så meget på teksten som muligt. Nogle gange så kan jeg også bare sidde og stirre på den der passage, der ikke lige virker. Men jeg har ikke nogen sådan med, at jeg skal sidde 4 timer eller 8 timer. Altså det er mere sådan en følelse af, at nu har jeg skrevet det, som jeg synes, jeg skal skrive i dag. Og det kan være meget individuelt. Det kan være 12 timer, eller det kan være 4 timer, det kan også bare være 1 time. Hvis jeg føler, at der ikke er mere efter 1 time, så synes jeg ikke, at der er nogen grund til at sidde og pine sig selv foran computeren, fordi så er der nok en dag i morgen, som er meget bedre. Men det er bedst at have sådan et kontinuerligt flow, hvor man ligesom får sat sig ned og skrevet hver dag, i hvert fald for mig. Men så læser jeg også tit ind imellem. Altså hvis jeg ikke skriver, så læser jeg. Det er også en måde, ligesom, vi kalder det inspiration, men en eller anden måde på at være ligesom sådan i gang med, eller sådan en touch med stoffet, eller hvad kan man sige. Så på den måde arbejder nok bedst. Jeg laver ikke som sådan research til mine ting eller mine tekster, men jeg kan godt google noget, hvis jeg sådan står og skal bruge et eller andet specifikt viden. Men ellers så tror jeg, at jeg konstruerer mine tekster, hvis jeg fx falder nogle ord over nogle ord, som jeg synes er fede, eller nogle sætninger, der på en eller anden måde gør et eller andet. Altså, det kan sagtens være en eller anden, ja, noget, som folk siger, jeg på en eller anden måde får ind i hovedet, og så laver jeg en eller anden situation rundt om den her, som ligesom kan gøre, at sætningen kan være med, eller ordene kan komme med. Jeg tror ikke, at man skal have en stor, forkromet plan eller idé, hvis man fx vil skrive en roman. Jeg har selv tidligere kun arbejdet med sådan en eller to sides tekster, og havde aldrig forestillet mig, at jeg skulle skrive en såkaldt roman, selvom mine romaner er korte. Så jeg har egentlig forestillet mig, at romanforfattere var sådan nogen, der havde nærmest en plan og små gule posters hængende overalt i lejligheden, og så var der ligesom sådan udførligt beskrivelser for, hvornår man skulle gøre hvad i teksten. Men altså, jeg kender mange ligesom mig selv, der mere arbejder meget mere sådan laissez-faire, hvor man ligesom starter et sted med en eller anden sætning eller en eller anden meget løs idé. Altså, for mit vedkommende er det nærmest altid bare, at der er noget sprogligt, der lyder fedt, og så får jeg ligesom bygget et eller andet univers op omkring det, som ligesom det ene tager det andet. Så bare lige for aflivet myten, tror jeg, om at forfattere nødvendigvis har de her kæmpe store idéer. Altså, hvis man godt kan lide at skrive, og man ikke
er bange for at for bare at lade sig ligesom føre med, så tror jeg, at det er det, der skal til.